Vi sidder her i Valby på anden optag i dag for Centrum X Kræftens Bekæmpelse, og vi tænkte, vi lige ville lave en lille Q&A, så vi vil besvare nogle spørgsmål nu. Ja. Det første spørgsmål er, hvad er det her for nogle tre afsnit, og hvorfor kommer det nu? Hvorfor er det lavet, og hvad er det, vi vil med dem? Det, vi gerne vil med dem, det er, at vi gerne vise, at rygning det er noget lort. Og det er ikke noget, man skal gøre. Nej. Og så kan I også svare på nogle af de andre. Kræftens Bekæmpelse har kontaktet Jonas, fordi de har set en mulighed for at nå ind til unge mennesker, der seerne på, som har været meget den her aldersgruppe eller målgruppe, hvor at der desværre er altså ret mange, der starter med at ryge måske. Så derfor har de tænkt, hvis nu vi får de unge fra Centrum til at snakke om rygning, eller i hvert fald sådan vise, hvordan det er dårligt at ryge, eller sådan nogle ting, så kunne det være, at det vil fange nogle unges interesse, altså dem, som vi skal prøve at holde dem fra at ryge. Og så er det også lavet, fordi det er spændende. Det er stadig Centrum. Det er bare Centrum X Kræftens Bekæmpelse. Og det er altså derfor, det kun er tre afsnit. Yes. Tre ekstra afsnit, fordi det er den her slags kampagne, eller... Så det er jo ikke helt en ny sæson. Det er sådan, jamen, vi kører jo videre. Ja, præcis. Vi kører videre på historien. Det er nemlig rigtigt. Det er sådan, fortsætter historien. Halv sæson, halv kampagne. Lalala. Men det er stadig rigtig relevant for fortællingen. Så hvis du er interesseret i centrumhistorien og den, sådan, den handling, så er det meget vigtigt, at du ser de her tre afsnit. For ellers så, der ved du bare ingenting. Betyder det så, at der ikke kommer en sæson 2 af Centrum? Nej. Ikke nødvendigvis. Nej. Det kan man jo ikke sige. Altså det må jo, I må også selv tolke på slutningen. Ja. Jeg synes selv, den leder op til ret meget mere. Ja. Ja, vi ved det jo ikke, eller gør vi? Nej. Det må også være lidt en cliffhanger. Så, ja. Det må vi jo se på. Hvis folk, der ikke er i Centrum, kan det være, at de ser i sæson 2, hvis der kommer en. Det ved vi faktisk ikke. Det virkede i hvert fald sidst. Der blev det jo lagt op til en rimelig stor cliffhanger. Og der var der mange, der var meget nysgerrige og spurgte efter en sæson. Så man kunne jo håbe, at den at her... har lyttet. Ja, præcis, at vi har lyttet, og den her kampagne vil føre til mere, ikke? Næste spørgsmål er, hvorfor vil vi gerne være med til at sprede sådan et vigtigt budskab? Det er jo blandt andet fordi, at det er et vigtigt emne, og jeg ved, jeg ikke kun snakker for mig selv nu, men virkelig mange af mine venner ryger, og altså, det er ikke fordi, at det sådan er noget, man går og lægger meget mærke til, men alligevel, at man er altid sammen med en, der ryger, eller to, eller flere end det. Mm. Og antallet af unge i Danmark, der ryger, stiger lige nu. Ja. Helt klart. Og det er bare en virkelig negativ ting, og det er en meget vigtig ting. Jeg tror, vi alle sammen er ret beæret over os, at når man får muligheden for egentlig med et projekt, som startede lidt for sjov, og startede som altså bare et fiktivt univers for fornøjelsens skyld, at vi så får muligheden for med det, er faktisk sprede et vigtigt budskab og hjælpe nogen. Vi hjælper jo på den måde faktisk Kræftens Bekæmpelse om at sprede det her budskab og netop at gøre opmærksom på en konflikt, ikke? Ja. Så tror jeg, at vi bare hele holdet er bare en meget interesseret i at kunne gøre et eller andet med det her projekt. Og det er meget fedt, at vi selv kan få lov til ligesom at lave sådan, ja, som sagt, lave noget så vigtigt, men uden at det bliver en løftet pegefinger. Ja. Fordi at det er jo ikke... jeg tror mere, hvis man... de her afsnit, de vækker ikke sådan... det er ikke fordi, vi sådan kigger, pauser hele handlingen, og så kigger ind i kameraet og siger, stop rygning eller et eller andet. Det er bare... Mm. Det er meget sådan... Jeg tror bare, at man... Når man ser det, karaktererne ligesom... Sådan snakke, og Lunas karakterer, der for eksempel er sådan, mine forældre, de fucking har brugt alle deres penge på det her, så er det måske bare, at det vækker et eller andet sådan indirekte, i stedet for, at det direkte bliver sagt, lad være med at ryge. Det er egentlig noget, man selv kommer til at tænke, når man ser afsnit. Giver det mening? Vi får faktisk lov til at lave den kampagne, eller det, som vi måske selv har følt, at manglet, ikke? Fordi der er nogen, mange for den sags skyld, der har prøvet at gøre et forsøg på, det her kan være i alle mulige sammenhænge, at nå ind til unge og komme ud med et eller andet form for budskab. Det rammer tit bare forkert. Og så er det jo nemt nok at sige, ja, I prøver bare, men I kommer aldrig til at kunne ramme rigtigt, eller det, vi lytter ikke til det. Men det så jeg faktisk kunne prøve at gøre noget selv, hvor man føler, at det her vil jeg, og det ved jeg måske, nogle af mine venner faktisk vil kunne tage alvorligt. Det synes jeg også er mega fedt, at kunne få lov til så at gøre noget ved det, hvor man måske bare har tænkt, at ej, hvor det latterligt, at der er nogen, der prøver sig selv at kunne så give et bud på, hvordan de så kunne have gjort.
Næste spørgsmål er så, om vi har savnet Centrum. Jeg har i hvert fald savnet Centrum. I hvert fald det var i hvert fald sæt at se de dejlige mennesker. Det er i hvert fald noget, man har savnet. Ja. Jeg har virkelig også savnet det. Det har fandme været noget, man har gået og tænkt på. At man ikke har været på sæt i så lang tid, og så er man tilbage. Det er fedt. Også det med at se det. Det har været fedt at sådan... Nu kommer der et afsnit ud, så sidde i skolen og være sådan... Egentlig, når man skulle lave lektier eller arbejde, så lige se sådan Centrum live. Vi sidder i chatten og skriver hej. Der var hele tiden et eller andet at tage sig til, og hvis der var et nyt manus, eller et nyt afsnit, eller optagelsesdag, sådan... Det var bare sådan en proces, og det var et helt liv, og en hel del af hjernen, der fokuserede på det. Altså, det var også rart at lægge fra sig, det var en kæmpe sådan... en lettelse, og så man fik en pause, fordi der var masser, der var sket, og man havde haft masser af tid gående til at gå med det. Men sådan, man har også savnet det lidt, og det er jo altid en familie og en glæde. Så sådan, det er rart at lige kunne komme tilbage og sige hej til folk og sådan noget. Også fordi vi har været væk længe fra hinanden nu. Også fordi det var så intenst. Ja, præcis. Det bliver bare virkelig intenst. Man holder meget af hinanden. Næste spørgsmål er, hvordan var det så at komme tilbage til karaktererne? Var det svært for jer at komme ind i karaktererne igen og ligesom føle, I var den, I var? Det ved jeg ikke. Det er sådan... Man var lidt nervøs for, om man overhovedet kom i gang igen. Sådan har jeg det i hvert fald. Første dag i går. Om man kunne huske replikker, eller om man bare var et helt andet sted. Men altså sådan... Første take var man sådan lidt, gik det nu godt, eller ej. Men så lige så stille, så kom man ind. Ja. Så var Jonas god til at sige, at det stadig er der, og det stadig fungerer, og sådan nogle ting. Og så hævde man sig selv frem igen, og så var sådan, jeg kan sgu stadig godt. Og så, så prøvede man, og så gik det jo, som det gik, og det, jeg synes, det er gået godt. Ja, man har nemlig også spillet. Ja, men jeg har virkelig savnet sådan at leve så inden rolle og sige sådan, være tilbage, fordi at man har også fået et forhold til sin karakter på mange måder. Så det er sådan rart at være tilbage og stå der i, altså kunne føle, at den også lever videre, den person. Når jeg har gået og været så meget i den, ikke? Man har faktisk fået sådan et forhold til sin karakter. Så det har været helt vildt fedt at være tilbage. Det har i hvert fald for mig, har det sådan, det har været helt trygt at komme tilbage i Agnes. Helt klart. Jeg tror også, de første, jeg kan huske, jeg kan huske, som det er 1000 år siden. Her dagene op til, at vi skulle på sæt igen, der kan jeg huske, at jeg gik rundt og tænkte sådan, hvis jeg oplevede et eller andet, sådan, hvad havde Luna gjort nu, for at prøve at komme sådan tilbage? Sådan, i mindset. Det er ikke Silje nu, det er Luna. jeg ved ikke. Ej, jeg gik rigtig og tænkte, jeg var nervøs, for jeg er på efterskole nu, så jeg var sådan, jeg har ikke haft tid, og jeg har været bange for, at jeg kom op og bare ikke kunne det og sådan noget, så jeg har været rigtig nervøs. Men så kom man, og så var det de samme mennesker jo, og man følte sig ligesom tryg i det univers, vi har, og så blev man bare glad. Man var også lidt nervøs for at skuffe. Ja, helt klart. Altså, selvom man nok ikke burde være det, så var man stadig... Ja. Sissi, at de her tre afsnit portrætterer den virkelighed, og måske snakker om de emner, I tager rygning på en virkelig måde. Ja. En realistisk måde også. Ja, fordi der er ikke nogen, der kommer hen. Udover Luna er meget sådan omkring det, men udover det er der ikke folk til den fest, vi er med. Der er jo ikke nogen, der kommer hen og siger, hvorfor står du og ryger? Nej. Og sådan, det er unormalt og sådan noget. Fordi det er det jo ikke mere. Nej. Det er vildt normalt at stå og ryge. Ja, desværre. Men der er oftest også en ven, som er... Der er den ene ven, og det er det, der er det, og det, der er det fede ved det, at det så er den... Og så giver det også mening, at det så er Luna af alle, fordi hun har haft det sådan med hendes forældre, som har røget og brugt alle hendes penge. Og giver det så mening, fordi at... Hun er jo så en af de der mønsterbrødre. Men der er jo desværre mange, der følger efter, hvad ens forældre gjorde. Men der må også godt være en rollemodel. Men der findes jo også dem, der så... Ja, det siger jeg heller ikke, men det var bare sådan... Hvis det er rigtig en værdig tanke, Jeg synes også, at faktisk den scene, hvad er med Asbjørn og Agnes, der var jeg jo selv med til at optage det. Det blev meget sådan, at det er jo heller ikke altid gruppepres. Det synes jeg, jeg har i hvert fald aldrig oplevet noget lignende, set noget lignende, hvor at det decideret er sådan, ej, kom nu, ryg lige. Men det er jo også meget inde i hovedet på folk, jeg tror, at de tænker, selvom det egentlig ikke, der, det er ikke fordi, der bliver lagt så meget op til, at man skal, så tror jeg, at man for sin egen skyld, fordi man tænker, hvis jeg ikke gør det her, så vil folk synes dårligt om mig, ikke? Så at man faktisk rimelig meget selv tager ind til tid, og det er det, Agnes gør. Hun siger egentlig fra, men så kan hun heller ikke lade være, for det er også meget fristende, og man vil så bare, så gerne være sej og sådan nogle ting, så hun gør det egentlig selv, og det synes jeg er meget rigtigt, fordi i andres øjne, eller måske i en anden situation, der kunne det godt have blevet den der klassiske med, at der står
fem mennesker og siger, kom nu, du kan godt, du tør ikke og sådan nogle ting. Og sådan er det bare ikke rigtigt. Nej. I nogle ting, jeg har været vidne til det, men det er fandme én gang hele min livstid. Så det, så det er rigtigt det, du siger, det der, men det er ikke sådan, det sker. Så det er mere fair, at der er en, der sidder. Det er meget, en meget mere personlig kamp. Og det var, man vil ikke føle sig udenfor. Nej, præcis. Men det synes jeg, der rammer den altså ret godt ned i det. Ja, synes jeg også. Nu når vi jo så har optaget de her tre ekstra afsnit, er der så nogle af jer, eller nogle af os, der har haft lyst til, eller får lyst til at filme mere Centrum? Og i så fald, hvordan og hvad synes vi, der skal være mere af? Og jeg får mega meget lyst til at filme mere. Nej, to dage er ikke nok. Nej. Og det kunne jo være alt fra flere indendørsscener til flere mennesker. Det har altså været virkelig fedt, at flere online. At der var en masse, selvom det var for statister mange af dem, så var det stadig vildt sjovt, at man stod og snakkede med dem, og man lærte nye mennesker at kende, eller, eller man bare sådan, det gav noget, en ny energi, som der ikke har været. Noget mere virkelig, fordi det er jo ikke så tit, at man bare isolerer sig som en firmandsgruppe, selvom det sagtens kan det sig gøre, men man har jo stadig venner, som man hænger ud med til en fest, eller der kommer en femte ind nogle gange, eller altså. Så det synes jeg har været fedt, at der har været nogle biroller og en masse statister. Ja. Jeg vil også glæde mig til at se, hvordan karaktererne udviklede sig. Ja. Altså, hvad der kommer til at ske. Der sker jo meget i de år, de så er kommet i med 1. G og HF med William og Maja. Altså, det er jo meget forskelligt, hvordan man udvikler sig. Jeg er i hvert fald meget spændt på, hvad Jonas tænker, der skal ske med Maja. Ja, helt klart også. Hvordan fanden, om hun bare bliver et dusmønster, eller hun fucker op igen, eller hvad fanden der sker. Ja. Mm. Det er også fordi, det er et kæmpestort spring. Hvis vi skulle lave mere, eller det har vi jo, altså sådan fra 9. klasse til gymnasiet, der sker så mange ting der. Der er bare nogle mange åbne, altså sådan tråde, som virkelig har brug for nogle sløjfer, fordi jeg sådan, man kan virkelig gå hen og gå fire forskellige retninger, og overgangen, der sker så meget der. Ja. Det ændrer meget. Og karaktererne har jo også bare hver især været igennem nogle ting, som det ville være spændende at se, hvordan sådan, det er blevet nu. Williams mor, hvordan går det nu? Luna, hun bor i ungdomsbolig og så videre. Det kunne være sjovt at komme ind og se nogle af der er blevet rigtig meget snakket om rigtig mange ting, som vi egentlig aldrig har fået lov til at se, ikke? Vi har aldrig været hjemme hos nogen af karaktererne, vi har aldrig kommet dem på. Men vi har aldrig sådan på den måde kommet ind i første sæson i hvert fald. I helt ind tæt og mærke det der, når personerne faktisk er alene. Så det kunne være sjovt at se nogle personer alene på deres værelse eller noget. Det er faktisk meget sjovt. Det har jeg ikke tænkt over. Det ville faktisk være virkelig sjovt. Ja. En scene, hvor der er en, der ligger og laver lektier, eller hvad end de nu end laver. Så der er i hvert fald rigtig meget, som der stadig kan. Der kan brygges en masse nyt. Ja. Ja. Så skriv jeres idéer ned i kommentaren, hvad I synes, der måske kunne ske i sæson 2. Så kan det være, vi får lov. Ja. Det vil vi i hvert fald have rigtig meget af. Mm-hmm. B og Plag Jonas. Så vi kan få en sæson 2. Ja, tak. Ja. Bare bombardere DM's nu. Ja. Like, hvis I vil have en sæson 2 af Centrum.